Hej, og Hej. velkommen til vores Let's Play. Ja, Det er så ham der Blackside 2. ja, og det er Street 819. Og vi vil så prøve at lave sådan en Let's Play der. Hvor tænkte- vi overlever i den vilde natur. Selvfølgelig er det på survival. Ja, selvfølgelig. Ja, Vi skal finde os et sted jeg har fundet et græskar. at bygge. Dit asshole. Sejt. Hallo? Hvad fanden laver du? Jeg faldt ned. Ja, jeg hugger det træ, herovre. Kæft, det går hurtigt. Jeg hugger med græskar. Hold da kæft, det går hurtigt. Nu er vi helt op på 3 bloks næsten. Så laver jeg dem om, og så laver vi sgu lige en økse. Kom, vi bygger hernede. Ja, hvor fanden skal vi bygge henne? Hvor fanden er du henne? Du der. Deroppe, jeg laver ligesom et lille crafting table. Det gør du bare. Ja. Skal du opbruge den? Godt. Jeg har... Hvor fanden blev den sidste dag? Nå, Den tog jeg. jeg har 2 nu. Hvor mange har du? 3. Så mangler vi en. Kom her, lille for. Lad os gøre. Vi skal finde et sted at bygge først. Men vi skal også lige finde et får. Jeg har fundet får. Følger du efter mig? Ja, jeg har fundet masser af for her. Vi nakker det grove for. Jump. Jump. Jeg har 3 stykker nu. Okay, godt, der. Der er 4. Okay, hvor fanden skal vi bygge henne? Creeper! Fuck. Kill the creeper. Dude. Dude. Kill it! Okay. Die, bitch! Oh! Fuck, tæt på. Okay, kom nu. Herhen. Fandt Okay. du henne? Jeg er lige bag dig. Lækker. Jeg kan ikke finde ud af, hvor forfra og bagfra er for dig. Her. Der. Ja. Til jer, der kigger. Det her, det er bagfra. Det her, det er forfra, for der er et lille øje inde i midten. Ja, lige der. Okay. Vi bygger her. Det er et godt sted, tror jeg faktisk. Nej, her. Hernede. Okay, dernede. Der er også vand herovre. Og sand og Lige om lidt sten. der er vand. Og en lille kratte. Nå. Okay. lad os hugge nogle flere træer. Vi skal ligesom have nogle træ til at bygge. Det er bare lidt dumt tidspunkt, at vi begynder at bygge nu. Ja. Masser af lys. Ja. Skal jeg lave det? Jeg har 28 nu. Wooden planks. Plankes. Træplanker. Ja. Hvad laver du? Et sted, hvor det er. Jeg vil sætte det helt ind. Okay, jeg har en masse træplanker. Skal jeg op og begynde at bygge? Ja. Vi starter bare der. Hvor stort skal det være? Jeg er i gang med at hegne det der ind. Jeg kan høre en pil. Kan du svæve, eller hvad? Nej. Det ligner. Okay, mere træ. Nej, ikke. Jo, jeg har lidt. Du skal ligesom hugge det, eller? Det er meningen med det. Normalt plejer man altså at bygge om dagen. Nå, hvad så? Og fordi vi er så seje, så lader vi være med det. Har du en crafting box? Ja. Jeg er smidt Tak for tilbage. det. Det var så lidt. Jeg var sådan lidt... helt væk med dig. Jeg bygger. Au! Lad være. Så skal vi have noget af det her. Der er et træ lige der. Jeg tænkte, jeg vil have noget ordentligt at hugge med. Okay. Jeg tror snart, det laver en sten. Økser. Wood. Det kunne være så højt her.
Daniel, det skulle være en længere hen. Nej, det behøver det ikke. Jo. Hvorfor? Hvad fanden er det så? Call of Duty Modern Warfare 3. Mr. Miss. Hvad fanden er Mr. Miss? Så kan du en økse og en hak. Nå. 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 Okay, bum. Bum, magi. Oh. Ups. Bum. Bum. Hello. Hej. Oh. Okay. Nå, ja, så venter vi. Nå, dø! Haha, achievement. Jeg vil gerne lære det. Jeg synes det allerede blevet nat igen, men det kører der. Ja. Så må vi jo vente her. Jeg orker jeg nærmest ikke at vente på, mand. Jeg taler åbenbart ikke i forhold til ham. Put a torch up now. Ja. Så skal vi jo lave huset færdigt. Nej. Jeg tror jeg laver en skål. Det er meget lettere. Så. Så laver vi gulv. Ja. Okay, hvad frik laver det deroppe? Okay, jeg må ikke smadre det. Hvad laver vi? Nå. Ja. Ja, hoppe rundt. Hov.
Hvad fanden laver han? Au. Haha, jeg lærte det, mand. Haha. Flygt. Jeg skal snart noget at spise. Men mand er ved at blive sulten. Au. Ja. Ja. Hej. Går ned i jorden. Hej, Jeg Mie. tager min mic igen. Okay, hvorfor fanden går du ind i bjergene her? Det gør jeg heller ikke. Jo, du går ned i jorden, det var mig. Prøv lige at hoppe. Fanden Fuck. er du henne? Jeg er lige ovenover dig. Ja, kan man kalde det. Med mig, så render du rundt ned. Nå, nu render du rundt ned i Er du jorden. ikke udenfor? Nej, jeg er lige foran dig nu. Lige, hvis du står stille så. Lige foran dig. Hopper eller croucher jeg lige nu? Croucher. Hvad så nu? Hopper. Og croucher på samme tid. Nu kan jeg se. Au. For det freak. Wow, du gik lige gennem muren. Episk. Fanden skete der der? Hvorfor gik det en stykker? Daniel, vi mangler noget cobblestone. Fint, jeg går ud og hugger noget. Jeg er altså mega sulten. Okay. Så gå ud og tage dig noget mad i køleskabet. Det er ikke det, Det er ikke i virkeligheden. Det er ligesom ikke i virkeligheden. Det spasser. Spasser. Så gør vi lige sådan der. Og så gør vi der lige sådan. Nå. Er din mand der ikke sulten? Jo, lidt. Nå. Ja, lad os bare sige, at den er sulten. Jeg kan kun finde får. Jeg kan ikke bruge får til noget. Hvorfor har du ikke gemt de der træting der? Så bare nogle seeds. Jeg har et græskar. Pumpkin seeds. Det er ikke et seed, det er et almindeligt græskar. Jeg kan prøve at komme over til dig. Kan du ikke lave det om? Jo. Se, sådan her. Okay. Vi skal have en farm så. Vi skal have noget vand. Vi kan sgu da ikke få nogen spand. Uden Ej, vi har noget. det er godt set, Dan. jern. Mange tak, mange tak. Au. Det er jo sørme godt set, at man ikke kan lave en spand uden noget jern. Eller iron! Så der er nogen, der kalder det. Ja, jeg er meget stolt af mig selv. Det kan jeg kraftigt godt forstå. Jeg skal finde en ko eller to. Wow, jeg har fundet det bedste mining-sted for os. Iron og det hele er hernede, men det er bare sådan totalt stort hul. Jeg tror, man kalder det en rewind. Hallo, din abe. Vi skal have fundet nogle ting, man kan dræbe og æde. Det jeg prøver på lige nu. Jeg har fundet roser. Nej, hvor smukt. Ha, jeg har bare fundet gule liljer. Der. Det har jeg jo bare. Haha. Jeg kan kun finde får. Altså, det plejer at være får, når man har problemer med at finde. Det er det, man ikke kan få forkød. Lam. Tror jeg ikke, man kan. Det siger, det er ærgerligt. Nå, ja. Ja. Jeg er meget sulten. Jeg tror desværre, vi bliver nødt til at runde af for den her gang. Ja, det Vi tror må jeg ikke sgu. optage længere tid. Nej. Så derfor bliver vi nødt til at sige farvel. Hej hej. Farvel. Haha. Beep.